I projekt 2 om optimering har vi givet en mælkekarton formet som en kasse, og kassen skal maks indeholde 1 liter. Vi vil finde det mindst mulige overfladeareal. Vi opstiller først udtryk for overfladearealet og volumen, som vi har her og her. Vi opstiller udtryk, som kun indeholder variablen x ved at isolere h i ligningen her. Vi kan hermed opstille et udtryk, som kun indeholder variablen x, som ser således ud, og kommer til at give x i anden plus 4000 delt med x. Vi kan altså herefter aflæse på grafen den grafiske værdi for x, hvor arealet bliver mindst muligt, altså minimumspunktet. Vi ser herovre i grafen, som ligger her. Og x-værdien bliver altså 12,6. Men da grafvinduet er begrænset, er det ikke nok kun at se på en graf, og vi beregner derfor x og arealet er mindst muligt. Det gør vi ved hjælp af differentialregning. Ses her. Vi definerer a mærke x som dA af x, og kan derfor sætte værdien ind. Det ser således ud, og kan hermed udregne x, når tangenthældningen er 0. Vi vil altså her få vores x-værdi. Og vi kan se, at den bliver 12,5992, som er det samme, som vi fandt over på grafen, 12,6. Dette er altså siden x. Det vil sige, at det mindste overfladeareal altså fås, hvis x har sidelængden 12,6. Vi kan herefter se på monotoniforholdene for grafen. Vi kan se, at den først er aftagende, så kommer den hen i global mindstepunkt, og herefter er voksende. Det gør vi også igen ved hjælp af at definere forskellige tal, og vi kan her se vores monotoniforholdslinje. Vi bestemmer højden og arealet, overfladearealet af den mest papøkonomiske karton, og sætter herefter h ind, eller 12,6 ind i vores ligning, og kan altså få h. Højden h kommer til at hedde 6,29962. Nu har vi altså alle vores værdier, og kan derfor nu bruge vores arealformel for overfladearealet, sætter alle værdier ind og får altså 476,221 kvadratcentimeter, og det her bliver vores endelige resultat. Vi kan derfor se, at kartonen den bliver lavere, den bliver dybere og bredere, sammenlignet med en normal karton. Vi skal nu i opgave 2 udregne mindste overfladeareal for en cylinder, som her i figur 1. Det gør vi, at vi har en arealformel, som ser således ud. Vi lægger omkredsen sammen med højden. Først isolerer vi h, denne formel. For at finde cylinderens grumme overflade, lægger vi overfladen sammen med højden her. Nu mangler vi at finde arealet af cirklerne i cylinderens top og bund, og det gør vi ved arealet for en cirkel, som ser sådan her ud. Pi gange r i anden. Nu kan vi sammensætte en formel til at finde hele cylinderens overfladeareal, og det gør vi her. Vi tegner nu en graf for overfladearealet, som ser sådan her ud. På grafen kan vi måle det lokale mindstepunkt, som vi ser er 5,42. Men da, ligesom i opgave 1, er grafen begrænset, og vi har udregner derfor også mindstepunktet via differentialregning. Således. Differentierer a i r'ne. Sådan, og får resultat her. Vi udregner nu r, når tangenthældningen er 0, og får, at r er 5,41926. Præcis som vores resultat heroppe i grafen. Vi ser på monotoniforholdene for grafen, hvor vi kan se, at grafen er faldende, derefter voksende. Ja. Og vi bestemmer værdien for højden og det samlede overfladeareal. Således vi beregner højden sådan her, for at højden er 10,8385, og arealet, vi indsætter højden i formlen for areal, og får at arealet er
153,581 kvadratcentimeter. Vi antager, at karton er kugleformet og kan rumme 1000 kubikcentimeter. Vi skal bestemme overfladearealet af den kugleformede karton. Det kan vi gøre ved at finde radius. Radius finder vi, da vi allerede ved, at rumfanget er 1000, og derfor bruger vi formlen her. Vi indsætter så de 1000 og kan isolere R og får et resultat, der hedder 6,2035. Når vi har radius, kan vi indsætte det i formlen for overfladeareal, som jeg har her, og får et resultat, der hedder 483,597. Det vil sige et kugleformet karton, som kan indrumme 1000 kubikcentimeter, har et overfladeareal af 483,597 kvadratcentimeter. Vi sammenligner de tre resultater, vi har fået i opgaverne, og kan se, at figuren i opgave 1 har den mindste overfladeareal. Vi kan med god tilnærmelse sige, at figuren, vi fik i opgave 1, minder meget om den klassiske mælkekarton. Den klassiske mælkekarton har man valgt ud fra, at den har et lavt overfladeareal, samtidig med, at den er billig at transportere, da den firkantede form gør, at der er mindre spildplads end for eksempel en cylinder eller et kugleformet karton. Samtidig har den klassiske mælkekarton en helt unik form, der gør, at den er nem at genkende og samtidig nem at markedsføre. Vi vil gerne bevise sætningen f-funktionen af x er det samme som x i anden, og den er differentiabel. Det vil sige f mærke x0 er det samme som 2 gange x. Først så definerer vi differentiationsreglen, og det vil sige f mærke x er det samme som a gange x i a'en minus 1. Det vil altså sige, at funktionen af x er det samme som x i anden, differentieret er det f mærke x er lige med 2x. Vi starter med at følge tretrinsprocessen. Det gør vi ved at opskrive delta y, og når vi har opskrevet delta y, så kan vi indsætte vores f af x i funktionen, og det vil sige, at vi får det her. Dernæst så opskriver vi differenskvotienten, og det er det samme som sekantens hældning, som vi har tegnet herover i grafen, den røde linje her. Og det udregner vi så. Så har vi hældningen for den, og den vil vi lade gå mod 0. For når vi lader den gå mod 0, så vil den nærme sig til tangentens hældning, som i dette tilfælde vil være nede på 0. Og derfor så vil de to grænse hinanden, og vi vil få den funktion af y. Så vi lader 2h gå mod 0, og så kan vi så se, at funktionen af x er det samme som x i anden, og at den er differentiabel, og at funktion f mærke x af 0 giver 2 gange x. Og vi har hermed bevist vores sætning fra ovenstående. Vi vil nu bevise sætningen, hvis f af x og g af x er differentiabel i x i 0, så er funktionen f af x plus g af x også differentiabel, og er lige med funktionen af x plus funktion g af x. Og det kalder vi så for f af x plus g af x differentieret, kan man så tage ned i en differens sum, som vil give, vi kalder den bare d af x. Det vil sige, at d af x er det samme som de her to funktioner sammensat. Og det starter vi så igen med at afklare differentiationsreglen, og det vil sige, at vi har vores differenskvotient skrevet øverst her, og dividerer den med højden, og lad den gå mod, når vi har differenskvotienten, og lad den gå mod funktionen f mærke x0, så er det det samme som når h går mod 0. Og nu starter vi med at bruge tretrinsprocessen for at differentiere vores sum af de to funktioner. Vi starter med at opskrive delta y, og det gør vi således, og der får vi så funktionstilvæksten. Og dernæst så opskriver vi differenskvotienten, som jo så er lige med sekantens hældning, og det gør vi med at indsætte den her
Og vi kan så se her til sidst, at når vi så har indsat de to, så får vi en hver lang brøk, så den er vi nødt til ligesom at opdele i 2 brøker. Der gør vi ved at dele, så vi samler f'erne, og vi samler h'erne. Og vi kunne så se tidligere på vores afklaring heroppe, at funktionen af x i 0 plus h minus funktionen af x er det samme som f mærke x i 0, når h går mod 0. Det vil sige, at vi kan reducere den brøk yderligere til mod f mærke x0, og det her må være g mærke x0. Så det vil sige, at vi samlet får det resultat f mærke x0, f mærke x minus mærke minus g mærke x, som er det samme som d mærke x. Og at de derfor begge to er differentiable, og man sagtens kan tage summen af de 2 funktioner. Og vi har dermed bevist vores sætning ovenstående fra her.